overbygningseleverne? Hvad vil være godt for mellemtrinnet, og hvad vil være godt for indskolingen? Hvad er de forskellige løsninger, og hvad vil de i det hele taget betyde for Tommerup Skole? Og det, der kendetegner os. Vi har nærstuderet driftsøkonomi og anlægsøkonomi. Vi har kigget på prøveresultater og løfteevne, elevprognoser, udviklingsplaner for lokalområdet, alt muligt andet, og vi har overvejet for og imod det hele. Og vi har givet os tid til at gøre det ordentligt. Det vi er nået frem til, det er, at det, der giver mest værdi for Tommerup Skole, det er fortsat at være 0. til 9. klasse skole. Vi vil gerne et forpligtende samarbejde med overbygningen på Talopskolen, men vi tror, at vi i fællesskab kan skabe den allerbedste base for vores overbygningselever i trygge rammer på 2 skoler, og samtidig give mulighed for større fællesskaber og spændende valgfag med mere på tværs af skolerne. Det kræver et godt og forpligtende samarbejde mellem skolerne. Et samarbejde, som vi er helt klar på at tage på os og være en del af. Det er nu 216 timer siden, at den reviderede model 2 blev fremlagt, og vi kunne høre, at der var et spinkelt flertal i byrådet, som vil lukke overbygningen på Tommerup Skole og flytte den til Talop. En beslutning, som for os er fuldstændig umulig, efter at have overvejet så nøje og kigget og gransket så grundigt. Og den er uforståelig, ja. I de sidste 216 timer har vi fra bestyrelsen knoklet, sammen med rigtig mange af jer, der står her også, for at fortælle politikerne og omverdenen. Vi følger det her. Vi har talt med politikere og et hav af andre mennesker, trukket på alt det netværk, vi har. Vi har skrevet pressemeddelelser og læserbreve og Facebook-opslag. Vi har diskuteret anlægsudgifter igen, driftudgifter igen, elevprognoser og løfteevne og alt muligt andet tørfaks. Men så er der også bare stedets ånd og kultur, vi vender tilbage til. Som vi forhåbentlig kan mærke, når vi står her i dag. Og som igen ikke kan sættes på formel, men som gør det her til et rart sted at være og et rart sted at lære. Beslutningen om Tommerup Skoles fremtid, den er ikke truffet endeligt endnu. Der er et flertal, der siger noget, men den endelige beslutning bliver truffet på onsdag til byrådsmødet. Vi tror fortsat, at vi kan få overbevist nogle politikere om, at de tager helt fejl her. Vi skal derfor fortsætte med at argumentere for vores sag, og til det der har vi brug for al den hjælp, vi kan få fra jer. Vi opfordrer jer til at deltage i debatten. Skriv læserbreve. Skriv opslag på Facebook. Bare små kommentarer. Hvad betyder det for jer, hvis overbygningen forsvinder fra Tommerup Skole? Fortæl politikerne, hvorfor de tager fejl. Og husk at gøre det i en ordentlig tone. Vi har også brug for jeres opbakning på onsdag til byrådsmødet. Byrådsmødet det er flyttet over i Arena Assens, fordi man forventer, at der kommer et par tilhører mere, end der plejer at være. Lad os vise politikerne, at vi følger den her beslutning helt til dørs, og at vi er der talstærkt. Gerne lige så mange, som vi står her i dag, og holder øje med, hvad de beslutter på vores skole. Så mød op på onsdag kl. 17 i Arena Assens og giv skolen den allersidste opbakning. Inden vi selvfølgelig arbejder videre på en god skole, som vi kender det. Ikke? Lige om lidt, så går vi ud og tænder faklerne herude. For at markere, som Kirsten også var inde på, at vi vil markere over for politikere og verden omkring os, at vi fortsat ikke kan se fornuften i den beslutning, de er ved at træffe. Vi forstår ikke, hvorfor man ønsker at lukke kommunens bedste folkeskole, når vi måler på karaktererne ved afgangsprøven i sommer. Vi forstår ikke, hvorfor man ønsker at lukke den eneste folkeskole i kommunen, der for andet år i træk sender alle elever videre med karakteren 2 eller derover i dansk matematik. Vi forstår ikke, hvorfor der ikke skal være et reelt frit skolevalg for overbygningseleverne i 56-90 området. Vi forstår ikke, hvorfor man ønsker at bruge op mod 15 millioner ekstra i anlæg for at bygge til vores elever på en anden skole, når det var meget billigere at lade dem blive her. Vi forstår ikke, hvorfor man vil flytte 600.000 kroner fra skoledrift og undervisning
over på bus for at flytte eleverne. Det fortsætter vi med at fortælle politikerne i byrådet, for at gøre opmærksom på, at de er ved at træffe en forkert beslutning. Om lidt går vi herud og tænder faklerne. Maj-Britt, hun leder an. Vi har lovet politiet, at vi bliver på fortorvet, og vi ikke krydser nogen veje. Så vi går op ad stadionvænget og en tur rundt om Brugsen og ned ad Skolevej, for lige at vise hele byen, at der sker noget her. Så går vi en tur om på sportspladsen, fordi det her handler om hjerteblod, og det vil vi gerne markere. Det er vigtigt for os. Der er tegnet et hjerte op derovre om, hvor vi gerne vil have alle fakkelbærerne, de stiller sig rundt om og markerer hjertet, og så vil det være rigtig skønt, hvis alle børnene ville gå ind i hjertet og være det hjerte, vi markerer. Og så går vi tilbage og går lige en tur rundt om den gamle 27-bygning, for der er også nogle søde politikere, der synes, vi bare kan rive den ned i øjeblikket. Og det kan vi ikke se fornuften i, for så kommer vi til at mangle nogle lokaler. Så vi går lige derover og markerer rundt om den bygning også. Så sætter vi faklerne i jorden ude foran ved Skolevej, og så kommer vi herind og slutter af og siger tak for i dag. Og hvis der er nogen, der gerne vil have ordet, gerne vil sige lidt, have en debat, så er der mulighed for at få ordet herinde bagefter. Så men lad os gå ud og tænde faklerne og gå en tur rundt og vise, at vi er trætte.